Vi er på vej ind i Mariagerfjord, der vil vi smide ankeret i aften. Velkommen til Solo Comedy Gala, min fest, mit publikum. På en skala fra 1 til 10. Nikolaj Hyppe, Anne Larsson, Rik Bendikus, Jens Werner. Spiller godt, Christina Christiansen. Ja, den lusker sig lige ind. Nej. For satan. Quizmanualen er opdateret med lækre dejlige musikalske specialiteter. Sidney, du er god nok, som du er. Vi kan lide dig om dit hår lyst, mørkt, rødt, eller hvad for en paryk du har på den dag. Det er fedt. I huset skal vi være rigtig meget i haven. Don't cry, Denmark! Zulu Summer Beer is back! God aften og velkommen til Spørg Charlie. Og Spørg Charlie, det er jo et spørgsmål. Er det 9 pH, du har på? Det ved jeg faktisk ikke. Det er lige nu, du skal glæde dig til vores comedy-serie Shit Happens. Det er så sjovt og frisk på lidt ballade. Kom hjem til mig, så flækker jeg dig. Når det drejer sig om at knække cancer, så må man gerne være grådig, og det er vi her i aften. Vi bliver ved med at samle ind i 3 timer. Godmorgen og velkommen til det, der forhåbentlig bliver en dejlig morgen. Og jeg vil godt sige, kære seere, vi har her på natholdet ikke manipuleret på nogen måde med det her klip overhovedet. Terrænet er modbydeligt. Umenneskelige stigninger, ubarmhjertige prøvelser. Litteratur og natur, mand. Nu skal vi igen på de skrå brædder. 22,5 grader vipper det, og det gør vores kamera også.